er du fuldstændig blæst. Med hjem for tænker. Slap nu af, mand. Slap af? Hvordan kan jeg slappe af? Hvor har du fået det fra? Altså, prøv at høre. Selv hvis jeg nævner stedet, og selv hvis jeg nævner navnet på fyren, så vil du fatte hat af, hvad jeg siger. Prøv at høre. Han er cool nok. Så hvad er hans navn? Altså, jeg mener, han har gjort det et godt stykke tid, og han er omkring 30. Og jeg mødte ham på Christianshavn. Stop, stop nu. Du kender jo ikke engang hans navn. Få nu det lort ud af vores værelse. Jeg ved, hvordan jeg skal håndtere stoffet. Virkelig? Jamen altså, prøv at jeg tager små fornuftige baner, og aldrig været tæt på en overdosis. Og selv hvis der var nogen, der var tæt på en overdosis, snil kunne redde. Redde dem. Du lyder sgu som en helgen. Er det noget, den navnløse Christianshavn har lært dig? Jeg tror vildt ikke, du kan håndtere en skid af det der. Ved du hvad? Det der, ikke? Det lyder som en udfordring. Ej, Mark. Ej, du er ikke det at mene. Det, Mark, stop nu. Så der lever stadigvæk. Prøv at se på mig. Altså, tror du ikke, jeg kunne klare det, eller hvad? Okay, du tog en bane, der var mindre end en flis. Det kan alle gøre. Du er ikke nogen Whitney Houston, okay? Ved du hvad, du sidder derovre og snakker for meget og sniffer for lidt. Kan du så tage en bane? Jeg forgifter ikke mig selv. Kig på mig, så jeg forgifter ud. Hvad, jeg tror bare, du er en pussy, der ikke kan håndtere det. Du tog intet. Så kom her og så tag intet. Ja, så. Okay, jeg sniffer fandme din undermålerbane, men kun som et modsvar. Du kan ikke håndtere en skid. Du er heller ikke overspillet, vel? Jo, homie. Jo, Asger. Hallo? Asger? Jo, hallo. Asger, vågn nu op for helvede. Jamen, jeg svør, du er så fucking ubrugelig, mand. Hvordan kan du klare den bane, Asger? Kom nu, vågn nu op. Oh my. Hvad fanden gør jeg nu, hva? Hvad fanden skal jeg stille op med dig? Jeg svør, prøv, hvad fanden gør der af dig? Jeg skulle bare modbevise, at jeg ikke var en fucking taber. Du er en fucking taber. Du er et nul. Du er ikke en skid værd. Vagttelefon, jeg bliver nødt til at ringe til den fucking vagttelefon, lort. Ja, det er Mark. Det er fordi, Asger han er jo sådan lidt en spøjs person, ikke? Og så vi kom i diskussion her i dag. Han havde taget coke med her på efterskolen, og jeg sagde til ham, prøv at høre, det der skal vi ikke have på vores værelse, fordi det skal vi bare ikke, det er imod reglerne. Men så jeg gik ud for at børste tænder, og så da jeg kom tilbage, så han kraftedeme taget en overdosis. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Mark, læg på. Hvad fanden laver du? Du kan sgu da ikke bare ligge der død, og så ringer jeg til vagn. Hvad fanden? Jeg lever stadig. Jamen, hvor er du en fucking idiot, Mark. Hvorfor ringer jeg til den, mand? Asger, du er så fucking på skideren nu. Takket være din kraftpræstation er det jo kun mig, der er på skideren. Du har godt gået. Jamen, Asger, for helvede. Altså, se på din næse, mand. Fuck. Vi gør det. Vi gør det her sammen. Vi gør det her sammen. Fuck. Oh shit.
Asger, får du den der fucking glitter væk? Vi lader bare lidt sjov. Hvad troede du nok, at jeg havde taget kog? Men det har jeg ikke. Og det har Mark heller ikke. Selvom at vi begge har næseblod.